Jeg tager bare den der Shotaro igen. Skal lige sætte og jeg har dig stadig igen. Mit vilde gangstertøj på. Sat så 200 på dig igen. Jeg skal sætte mig kigghjelm på. Nej, jeg har ikke engang bedt på dig. Ja, jeg har bedt på dig, nej. Så. Jeg har ikke bedt på dig. Jeg bedt på et eller med blåt hår. Det er så sjovt, fordi at så tænker man, åh, tiden den går langsomt. Og så når man skal i et eller andet, så går tiden alt for hurtigt. Okay, er vi klar? Ja, fuck. Og jeg giver fingeren sammen foran mig. Hvad? Nå, det er dig. Jeg kører ind i dig. Nej! For helvede. Ej, der var en, der kørte ud over. Ja. Det var fordi, du gav ham fingeren. Ja. Nu kører jeg lige for ved dig foran. For ved. Bare kører ind i dem alle sammen. Ja, det gør jeg jo. Det er lige der med. Nej, prøv at køre ind foran. Jeg kørte ind i ham, og så kørte jeg selv ud over kanten, da han gjorde det jo mig. Ja, okay. Jeg kørte ind i ham, så kørte han tilbage, og så... Nej, jeg er lige ved at ryge ud over. Der var en, der skubbede mig lige bag. Der skal så ikke meget til, at man ryger ud. Ej, det skal der sagde ikke. Ej, mand, så mange, der er lige bag ved mig. Det kan jeg altså ikke så godt lide. Nej, jeg når ikke den her. Jo, det gør jeg. Nej, nu røg jeg fandme ud over igen. Hvad fanden er det her? Hvordan styrer man med den her? Hvad er Steff, hvilken plads er du på? Syvende. Hvordan fanden styrer man den her? Hvad er du kører i? En jetpack? Ja. Lol, den skal jeg også have nu. Hvad fanden? Okay, det er sådan ligesom en helikopter nærmest. Bare spørg Benny. Tror du også, han vil være med til GTA Online? Han brugte i hvert fald sådan en jetpack her, det var. Åh, okay. Min, den er pink. Ej, jeg ved ikke, hvor godt jeg kan lide den her map. Nej, jeg får en civil ned. Det gjorde du da vel ikke? Åh, fuck. Det her, det ender galt. Nej, det gør det ikke. 7-9-13. Derfor jeg læser, jeg kører han igen. Hvad plads er du på? 10. Åh, ja. Den der kan jeg sgu da ikke flyde og flyve med. Nej, det kan jeg sgu heller ikke. Men det er igen det der øvelse, gør mester. Jeg har aldrig prøvet den her. Aldrig nogensinde. Kan ikke prøve det der RPG-mode, der også er? RPG-mode? Ja, hvor der er nogen, der skal prøve at køre dem ned, der står med RPG'er bare. Ja. Jo, men jeg ved ikke, hvor mange af dem, jeg har tilføjet på PC. For det er jo sådan, at man selv skal tilføje. Hvad fanden, hvor skal vi hen? Nej, det var ikke meningen. Jeg døde. Var det dig? Ja, jeg tænkte, vi skulle ned i et hul eller et eller andet. Fuck, de er svære at styre dem her. Store motherfuckers. Er der, der flyver en sort flyver lige foran mig? Nej, jeg kører stadig jetpack. Nu kører jeg bil. Nå, det er fordi, du hørte knald. Ja. Okay. Wow, det er en fed bil, det her. Ej, jeg flyver ud over skrænten her. Ja, det gør jeg. Nej! Det her, det er ikke godt. Jeg kører ind i ham der nu. Den reddede jeg, den her. Nej, det gjorde jeg så ikke. Eller hvad? Eller hvad? Nej. Jo! Hvor heldig kan man lige være, mand? Hvor heldig har man lige lov til at være? Der kommer lige nogen dernede. Ej, mand. Man skal være den her store motherfucker flyver igen. Den er fucking langsom. Ja, den er. Ja, det er simpelthen et skidt jetpack. Hvor skal vi hen? Nå, vi skal deroppe af, tror jeg. Nej. Okay, vi skal bare køre tilbage. Det er fint nok. Jeg tror lige, jeg kørte forkert. Og nu skal vi ned i det lille hul. Det var her, jeg fløj galt sidst. Ja, jeg kan godt lige holde op. Anyway. Ja, det kan jeg også. Især når det er ost. Og så når man køber en ost, og så er der en masse huller i, man tænker bare, for helvede. Ham ostemanden, han har kraftedeme spist halvdelen af osten selv. Hvad? Der er en spade, der kører en forkert vej, så kører han ind i mig. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke klart. Nej, det var mig, der kører en forkert vej. Hold kæft, der er mange spøgelsesbilister. Så er det bare en selv. Ja, der var to personer, der kørte ind i snotten på mig, og det er så fordi, jeg kørte den forkerte vej. Ja. Ej, mand, der er flere laps. Der er to laps. Hele to. Holy ja. Fuck. Ja, gør han bag mig. Så kørte han ud over kanten. Ja, new personal best. Det er sgu da klart, når jeg ikke har spillet den her før. Ja, det var sgu da meget kørt rigtig vej. Hvad fanden laver han så? Han kører sidelæns. Jeg ved ikke, hvad man skal, nu holder han stille. Ej, jeg kører altid forkert her. Sådan der. Nej, nu er det med jetpacken igen, for helvede. Jeg savner altså en RPG. Jamen, vi kan godt lige prøve at spille noget af det der bagefter. Altså, er det bare Team Deathmatch, du tænker på ellers? Jeg har aldrig prøvet det før. Åh nej. Prøv nu lige at lade være med det der jetpack. Ja, femtepladsen. Jeg var lige på en fjerde. Jetpack og fly, det er fandme det værste, fordi det der fly, det er så langt, den der jetpack, den er bare dårlig. Ja, den er bare langsom. Nå, jeg kommer i mål nu. Jamen, der er det lidt mere. Shit, mand. Og det er også sjovt, at de har lavet mappet sådan her, fordi at, eller banen ej. Sådan her, fordi at man kan jo flyve ind i hinanden. Ja. Eller, dem der kører, kan køre ind i dem der flyver. Jeg smutter en bag mig, nu vil jeg køre ind i ham. Prøv at tænk, jeg tager jetpacken her, så er jeg bare to pladser bagefter. Jeg kan se dig. Kan du? Eller det kan jeg. Altså, jeg er pink. Ja, flyver du ikke lige en jetpack? Jo, hvad plads er du på? 9. Okay. Jeg har lige overhældt tog, så jeg bare kørt ned i dem.
ja. Og nu er han langt bagud. Jeg kan ikke se ham mere. Ej, nu skal jeg på jetpack. Åh, så er det her, jeg fløj galt sidst. Ej. Det er fordi, du spiller med mig. Ja, det er derfor. Jeg elsker penis. Nej, jeg gik... Nej. Ej, det gik det her. Åh. Ah, okay. Det var sgu okay landing. Nej. Det var min skyld. Det var min fejl. Når jeg den? Nej, det gør jeg ikke. Det var min fejl. Jeg fandt holdt sgu mig og fløj lige ind i dit hus. Jeg kom til at køre galt. Jeg kan jo ikke komme... Jo, det kunne jeg godt. Penis, jeg var på en fjerde plads. Så kørte jeg galt, nu jeg er på en sjette. Det gør sammen. Ja, det gør det. Nu på en femte. Nu på en fjerde. Og så jeg køre bil. Heine har fået for mange Heineken. Heine og hans Heineken. Det lyder som en eller anden serie. Velkommen til Heines Heineken. Oh, wow. Det her, det er ikke godt. Så er det den her vej. Og så er det hele vejen om her. Yes. Og der er en lige bag mig. Fuck, man. Hvad fanden laver han? Der var en, der var lige ved at flyve ind i mig. Jamen, de der waypoints der. Selvom man skal lige præcis, man skal ramme dem. Ja, det skal man nemlig. Og det er så irriterende, hvis man misser en, så tænker man bare, fuck my life. Man kan lige så godt bare lade sig dø. Ej, skal jeg virkelig gøre det her på en fjerde plads? Jeg tvivler på det. Der er stadigvæk lidt vej. Jeg er højt med den. Jeg laver en salto i bilen nu. Nej, jeg laver den ikke. Nej, ja. Det gør jeg ikke. Ved du hvad, jeg får sgu en fjerde plads. Jeg får en 8. Eller det håber jeg. Det her, det er jo fucking sygt, det her. Sygt? Jamen altså med helikopter i lejligheden. Nå. Bare spring mig i luften. Ja, jeg giver bare et stykke alle sammen. Jeg inviterer jer nu. Yes, du må gerne invitere mig. Jeg inviterer jer alle. Ja, jeg fik lige en besked af bossen der. Yes. Unknown help guy. Ja, nu er jeg trykket på invite friends sådan cirka 15 gange, så... Nå. Det vil jeg gerne have, vi kommer ind. Trix, han er bare OP med sit level 1. Ja, prøv at se mit, mand. Jamen, jeg ved det godt. Prøv at se, jeg er den eneste, der bruger controller, mand. Easy. Og jeg er den eneste, der er level 21. Jeg er level over 100. Nej, så 100 på min PlayStation 4. Hey, Steffen, jeg skal sgu da vende med dig på Steam. Ja, det er jeg tror du har sagt, tøv. Nej, Steffen, han elsker mig. Men jeg tror da ikke, alle elsker dig. Jeg elsker dig sgu da også. Vi er i gang, mand. Jeg skal sgu da lige skifte tøj. Nej, det skal du ikke gøre. Det er bedre, at du får en god cykel. Og freestyle skal da join. Ja, sgu da. Ja, freestyle. Jeg skal mit normale outfit på, så lige sådan ordentligt. Ej, jeg skal sætte mig hjelm på, føj. Jo, det skal du være. Jeg satser på dig igen, Frix. Jeg satser 200 på dig. Det gør jeg altid. Klar til at under jer sammen. Jeg virkelig vil. Ja, men det jeg er klar. Jeg har bettet på Steffen. Det er sødt af dig. Hvad fanden er det? Hvordan er vi så ud? Hvorfor er jeg en bold? Hvorfor er der en bold foran mig? Hvorfor er jeg... What? Jeg er en bold. What? Det giver ingen mening. Du er blevet skammet. Hvorfor er jeg en bold? Det vil jeg gerne klage over, det her. Hvem er lige der ligger på førstepladsen, hva' drenge? Jamen, jeg er en bold, jeg kunne sgu da ind i væggen, mand. What the fuck? Og så står der bare big. Hvad står der? Der står big på bolden. Nå, jeg så, der stod big. Pig. Wow, penis. Jamen, jeg ved jo ikke, hvor jeg kører henne. Bare kør lige ud, det plejer til enden godt. Ja, men jeg ved jo ikke, hvor bred jeg er. Nej, ikke kommer ind i kanten. Trix, der kommer krig om det her. Ej, mand. Det bliver jeg forvirret af det her. Du er ikke fair. Ej, jeg har lavet en salto. Og Trix, han er bare stille, han koncentrerer sig. Jamen, nu må jeg ikke... Han prøver at skubbe ud over kanten, ham Trix. Hvad fanden du for en chef? Nej, jeg røg ud over kanten. Nej, jeg røg ud. Jeg røg ud. God dang it. Hvordan er det, man genstarter? Nej, jeg er 5 på tredjepladsen nu. Jeg skulle lige til at sige, at du skulle bare strække han den. Du er ude af banen. Nu er der sådan en big bot, der bare løber rundt. Sidder jeg eller spectator? Ja, jeg sidder og kigger på Steffens stream. Sidder han det masterpinde? Pryst, han er min skatterbasse. Han vil lige skrive til dig, Trix. Ja, jeg må ikke skrive i din chat. Jamen, det gør han da bare. Han skriver bare til mig. Det gider jeg ikke. Jeg laver en salto. Nej, det gør jeg så ikke. Altså det her, det er fej hold, når jeg er en fucking bold. Fyrstyle, bare du hurtigt skrive til mig, hvad det er, du hedder på Social Club, så er jeg just... Jeg giver fingeren. Ej, mand, jeg vil gerne klage til Rockstar nu. Ja, du skal have 10 millioner. Ja, mindst. Fordi du er blevet scammet i et race mod to noobs. Ej, der er to laps, det mener du bare ikke. Jo, sgu da. Det kører over kanten! Shit, mand! Jeg elsker, når du siger det. Det lyder ligesom Homer. Jeg må ikke skrive til dig overhovedet. Jamen, har du en bror på YouTube?
jeg har en bror. Hov, jeg kom i mål. Nå, okay, det gør jeg så ikke. Det ved jeg ikke, hvorfor du ikke må så. Har du husket at gå i bad? Hvem snakker du så? 69. Nu når han ikke kan skrive. Nej, nu røg jeg fandme ud over kanten igen. Yeah, så kan jeg måske overhale, hvis jeg ikke tænker det. Nej, det gjorde du kraftedeme. Ja, det gjorde jeg kraftedeme. Hvor er jeg igen? Langt bagud. Jamen for helvede, mand. Jeg laver en salto. Du skal lige tænke på, at jeg er en bold. Jeg er stor og fed. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Og du skal lige tænke på, at jeg er en noob. Det er rigtigt, man altså. Det tæller ikke. Og 69, han... Åh, oh, shit, jeg har ikke set, der var sådan en ting. Men det her, det er jo nærmest mere komisk, end det er... Ja, ja. Sygt meget. Må jeg lukke døren? Okay. Men fuck, ring til mig. For helvede, mor. Hvad så for? Mor, ikke lige nu, jeg er gammel spiller. Jeg optager ligesom! Hvorfor? Hallo, hvad sker der for det her? Jeg bliver fuldkommen skamet nu. Penis? Ja. Du bliver overhalet af en bold. Åh, jeg lavede lige en salto-drenge, så I det? Jeg gider ikke kigge på peniser, der laver saltoer. Det er bare for klamt. Men det vil din mor gerne. Det vil Steph gerne. Hvad vil jeg gerne? Se en penis lave saltoer. Hvem snakker han med? Ja. Er det en af hans venner, eller er det hans mor? Eller begge dele. Okay. Min mor, ikke min ven. Egentlig er vel lidt owner jeg totalt, mand, for jeg styrer for, jeg kørte galt to gange fra starten af, fordi jeg blev forvirret over, at jeg var en fucking bold. Det er fordi, der er dig, de gør. Fuck lige. Ikke lige nu, far. Nej, ikke nu, far. Ja, så var sådan er det. God far. Rækken bare, nej. Far, kan du ikke lige lukke min dør? Det kan man ikke. Jeg optager ligesom. Ja, den er så god. Jamen, jeg optager ligesom. Jamen, du skal ligesom i bad, for fanden. Jamen, jeg optager ligesom. Ja, det skulle jeg lære som donate-lyd. Jeg optager ligesom. Nå, drenge, fordi jeg er så langt bagud, kan jeg lige så godt bare sige tak for kampen. Ja, ja. Det gider jeg ikke. Du snakker. Jeg laver salto. Nej, fuck, jeg dør. Jeg prøver at lave salto, så døde jeg. Er der? Nej. Nej, for der står ikke, du døde. Jeg er ikke kørt ud over endnu, guys. Men det var så shit på. Nej, shit, mand. Jeg havde ikke set. Okay. Altså, jeg ved ikke, om det faktisk er en fordel, man er en bold. Vi skal prøve det, drenge. Ja, så kan man bare skubbe alle de andre ud over. Er det normalt? Jeg giver fingeren. Jeg tror måske, det er normalt eller sådan noget. At der er en, der bliver en bold. Så er det bare alle os andre, der ikke gør, fordi vi er for dårlige. Nej, shit, mand. Jeg kører over kanten igen. Er nogen af jer, der har noget mål igen? Jeg er lige om lidt, så er jeg færdig med labbet. Ja, du snakker. Det kan du da høre, hva'? Ej, nej, jeg kører galt. Wow, jeg kom mål! Hvorfor vandt jeg ikke? Jeg kom lige til at flyve over et checkpoint. Over et checkpoint? Ja, over et checkpoint, så det vil sige, du lige bag mig, fuck. Hold det op, Trix. Checkpoint, Charlie. Du er da lige fået speedrunnerne på. Nej, for satan. Jeg er inde i røret nu, dreng, hvor er I? Ej, jeg missede et, sådan, fart-ting. Det tør du? Er længsten ikke kommet ind i røret? Åh, ved du hvad, du har kraftet med 10 meter foran mig, mand. det var det, jeg bremsede ned til sidst. Nej, dreng, jeg når det ikke. Freestyle, jeg må godt nok sige, det er et fantastisk navn, du har på Steam. Nej, på Social Club. Hvad hedder han? Han elsker... Han hedder Cluster. Kan du ikke invite ham? Ja, jeg skal... Altid sammen, jeg skal lige... Jeg når det måske. Nej, jeg når det ikke. Nej! Hallo, jeg er lige foran. Hallo! Åh... Nej, jeg skulle bare lige op i det sidste flip-hop. Hej, I har ikke sådan nogle andre sjove, spændende ting, man kan lave? Altså, som sådan noget pløk eller noget, eller... Det kan vi andre ikke finde ud af. Hallo. Hej Freestyle, min gode ven. Hallo. Hej Freestyle. Min gode. Hallo. Hvad er det her for noget her? Hallo. Ja, det hedder mig. Hej. Hvad er det, jeg hører? Ikke noget. Hvad er det, jeg hører, Freestyle? At han bedre kan lide tricks. Hvad for en tager vi? Jeg ved ikke engang, hvad det her er. Jeg vil helt kan sige det navn, jeg har jo også. Det er faktisk en Fluxes account. Men altså, det er alligevel et fedt navn, Cluster. Men det er hans efternavn. Ej, vi kommer sammen med andre nu. Åh, spændende.